Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så vil vi lave en GoPro Pooltime med DJ Gabe. Part 1 og GoPro. Det er GoPro. GoPro. GoPro og GoPro, det er lige her. Ja. Og i al den tid, som du ikke har været der, har nogen bare lige GoPro, så det er fint. Ej, har den ikke? Jeg skal ikke. Det er den bare roligt. GoPro Hero 3 Black Edition. Yes, så. Sådan. Så filmer vi GoPro. Så hvor det går vi lige ud. Yes. Nu er skallen nu på. Går vi i poolen. Boop boop boop.